Hej. I denne her lille video vil jeg præsentere jer for et nyt tilbud, som hedder Lyden af Liv, og som kan bruges til at finde ro og ny energi i en travl hverdag. Lyden af Liv er et nemt anvendeligt online værktøj, som består af et koncept, vi kalder for musikrejser, og som på en effektiv og samtidig behagelig måde kan hjælpe med at regulere nervesystemet. En musikrejse består af en guided visualisering med underliggende specialkomponeret musik, og er et redskab, som nemt kan tilpasses jeres arbejdsdag, men som også kan bruges derhjemme. Tilbuddet til jer er blevet muligt på baggrund af en større psykosocial indsats, som FA i samarbejde med Ø-stifterne har sat i værk for et par år siden. Projektet hedder En god start på familielivet og skal støtte op om de gravide og deres partnere. Musikrejserne er en del af denne her indsats og ligger på en app, som hedder Lyden af Liv, og som familierne meget snart får adgang til. Men personalet på FA har også brugt musikrejserne gennem det sidste års tid, som et redskab til at passe på deres egen tilstand, når det hele går lidt hurtigt. Og nu får I altså også muligheden for at prøve de her musikrejser af, både som en del af arbejdsdagen, men også derhjemme. Planen er, at tilbuddet på sigt vil blive rullet ud til alle medarbejdere i GynOps, men I er altså de første, det lander hos, så vi håber, at I vil tage godt imod det. Og lige helt kort lidt om, hvem vi er. Vi er 2 musikterapeuter og en sundhedsdesigner, som i tæt samarbejde med FA har udviklet de her musikbaserede selvhjælpsredskaber. Og det har vi gjort baseret på vores faglige viden om, hvordan særligt udvalgt musik kan regulere nervesystemet og understøtte blandt andet ro, klarhed, velvære og kropsbevidsthed. Vi har afprøvet de her musikrejser i 4 forskellige forskningsprojekter. Vi har anvendt dem til reduktion af kvalme og bivirkninger hos børn og unge med kræft. Så har vi brugt dem som smertelindring hos voksne med kroniske smerter. Og sidst har vi brugt dem til stresshåndtering hos både hospitalspersonale og også mere bredt ud til sundhedspersonale. Det har vi gjort i samarbejde med Rigshospitalet, Aarhus Universitetshospital, Regionshospitalet i Silkeborg og børnekræftafdelingerne i Oslo, Tromsø og Lund. Og det vi har kunne se foreløbig, det er, at de her musikrejser er med til at stimulere den parasympatiske aktivitet, så altså den del af nervesystemet, som har at gøre med ro og hvile, bliver aktiveret. Og at de dermed giver en dyb kropslig afspænding og ro, og altså modvirker stress. Så kan vi se, at de kan reducere både smerte, kvalme og ubehag, at de kan vække positive følelser, og at de giver sådan et behageligt og opløftende frirum og en oplevelse af at komme lidt væk fra det, man er i. Og sidst men ikke mindst, så kan vi se, at dem, der har prøvet det, oplever, at det her er et nyttigt og let anvendeligt selvhjælpsmateriale. Det vil sige, at man behøver ikke nogen særlige forkundskaber for at bruge det her. Det er lige til at gå til. Så til sidst vil jeg sige lidt om, hvornår kan det være, at en musikrejse kan være en hjælp i sådan en arbejdsdag eller derhjemme. Det kan være, at man har brug for at få stillet mental overaktivitet og finde noget ro. Det kan være, at man har rigtig mange tanker, der presser sig på, og en masse to-do-lister i hovedet, og der kan det her altså være et redskab til lige sådan at få en pause fra alle tankerne og finde lidt ro. Så kan de være med til at understøtte nærvær og fokuseret opmærksomhed. Vi kender alle sammen det her med, at vi kan blive sådan lidt tåget i vores tanker, eller have svært ved at koncentrere os om det, vi er i gang med, når vi bliver trætte og udmattede. Og her kan sådan en pause med en musikrejse være med til at lige understøtte, at vi kan få en pause fra det, vi er i gang med, og komme tilbage med fornyet fokus. Så kan de være med til at generere ny energi. Det kan være, at vi oplever, at batterierne er lidt flade sidst på dagen, og der kan det altså være en måde at lige få genopladet batterierne på. Så kan vi bruge dem som en form for egen omsorg. Hvis vi for eksempel har haft en svær samtale med en patient, og vi kan mærke, at vi følelsesmæssigt er kommet lidt ud af balance,
så kan vi bruge de her musikrejser som en måde til lige sådan at knytte an til vores ressourcer og finde vores fødder igen. Og så har vi også set, at de her musikrejser kan være med til at hjælpe med at håndtere smerter og kropsligt ubehag. Så vi håber, at I får rigtig meget gavn og glæde af de her musikrejser, og at det vil være en hjælp i jeres hverdag. Hej.